Velkommen til endnu en nyhed ved Nybolig Frederikshavn. Denne gang er vi taget på Kravkærvej 21, lige i udkanten af Gærum. En skøn landejendom i super god stand med nogle rigtig, rigtig gode udhuse, med blandt andet en opvarmet gildesal og et rigtig godt værksted. Kontakt os for en fremvisning 98 42 67 00.